Hej, jeg vil gerne vise jer lancering af vores nye eksklusive møbler. Men jeg er dog lidt usikker på, om jeg skal sælge det i Norge eller i Spanien. Man skal huske på, at der er stor forskel på Spanien og så på Norge. Spanien er meget mere uddannelsesmennesker, og det er meget mere udenfor, at de ikke så interesserede i deres hus, som de er i Norge, fordi der er den der miljøforskning. Så det vil så sige, at vi kan lave et PT-kode over produkterne i både Norge og Spanien. Og som I ser her, det flotte danske traditionelle design, vi har her, der kan vi se på PT-koden, at produktet det vil blive meget længere i Norge, fordi de har samme stil som os, på grund af den korte miljøafstand. Det vil toppe meget mere, vi vil få større salg, og det vil blive længere på markedet. Hvor i Spanien, at produktet det vil komme ind på markedet, få vil købe det, og så vil det ryge ud igen efter kort tid. Og det vil ikke nå at blive solgt ret meget. Og det vil så sige, at jeg ikke kan sælge mit produkt lige så godt i Spanien som i Norge. Lige præcis rigtigt. Der skal du huske på Linders efterspørgselsteori, hvor det er, at Norge de handler meget mere med os, fordi at de har den samme religion, den samme kultur, den samme dejlige kolde temperatur. Og i Spanien, der har de en helt anderledes kultur end vores, måske også en anderledes religion. Og sproget, det er også en anderledes faktor. Og det vil jo sige, at den der miljøforskel, den er meget større fra Norge, fra Spanien til Danmark, fra Norge til Danmark. Yes. Og det er også det samme, at livsproduktcyklusen her viste os. Jeg kan godt tænke dig inde på. Stop.